Så bliver vi fuldtallige. Tak fordi dejligt at se så mange af jer kommet. Vi skal den næste lille time tale om, hvordan politikere bruger Danmarks suverænt vigtigste medie. Og lige meget hvad alle journalisterne her siger, og de forskellige medier, der er samlet her, så er det Facebook, der ubetinget er det største og vigtigste medie i Danmark. Vi er faktisk et af de lande i verden, der har den allerstørste andel af befolkningen på Facebook. 3,6 millioner danskere logger ugentligt ind på Facebook, og det kan intet andet socialt medie slå, eller etableret medie for den sags skyld. Snapchat, selvom der er sådan meget hype om Snapchat og Instagram og sådan noget, så er Facebook danskernes foretrukne medie. Og det er jo i høj grad noget, partierne udnytter. Vi så det for alvor de sidste to valgkampe. Sidste valgkampe, i stedet for at partierne postede millioner af kroner i helsidesannoncer i aviser og sådan noget videre, så postede de millioner af kroner i Facebook med skræddersyde budskaber til forskellige målgrupper rundt omkring i landet. Når det kommer til politikere på Facebook, så er billedet lidt mere broget. Det er måske lidt mindre strømlinet op til politikerne lidt selv, hvordan de bruger det. Vi ser meget forskellig brug af sociale medier. Vi ser en statsminister, Lars Løkke, som i høj grad bruger Facebook til at køre udenom de etablerede medier og slippe for kritiske spørgsmål fra journalister. Og i stedet for at køre sådan en direkte kanal der, vi ser en politiker som Zenia Stampe, der kører sådan en hel værdidebat ved siden af debatten i de etablerede medier. Og så har vi tre politikere her fra Socialdemokraterne, som i høj grad også har deres egen stil til, hvordan de bruger Facebook. Vi har Pernille Rosenkrantz-Theil, dagens følgertopscorer med 34.661 følgere på Facebook. Vi har tidligere undervisningsminister Christine Antorini med 21.708 følgere på Facebook. Og så har vi Benny Engelbrecht med 10.234 følgere. Jeg har tidligere arbejdet for de her tre fantastiske mennesker som presserådgiver. I dag er jeg helt objektiv ude af partiet, arbejder fra Microsoft til daglig med sociale medier der. Men først så kunne jeg egentlig, og da det jo er en Facebook-debat, så skal I også inddrage, så I må endelig bare markere, hvis I har spørgsmål undervejs. Men først så kunne jeg egentlig rigtig godt tænke mig lige at høre jeres tre bud på, hvordan I bruger Facebook, og hvad for nogle sådan tanker I gør omkring, hvordan I kommunikerer. Om det hele er taktik, eller hvad I sådan tænker. Jeg kunne starte med dig, Benny. Du er lidt af en entertainer, når det kommer, hvis jeg skal beskrive din stil. Tak. Jeg kan jo starte med at sige, at den koncert, jeg spiller i aften ved midnat nede på Pilekron, den bliver ikke live transmitteret. Det kan vi lave om på, jo. Det skyldes alene, at der ikke er bredbåndsdækning i tilstrækkelig grad. Ellers havde vi naturligvis gjort det. Jeg tror, det som jeg vel især har opgået mig tanker om, det er, hvordan kommer vi uden om de relativt mange, der benytter sig af at kommentere på sociale medier i sådan en meget negativ tone. Jeg tror, alle, både her, men sikkert også mange af jer, har oplevet det, at der er nogen, der går ind i kommentartrådene og sådan meget organiseret skriver negativt. Det er tit, når jeg møder folk på gaden, når jeg går ned og handler i Brugsen i Gråsten, at så er der nogen, der kommer hen til mig og siger, jeg så det, du skrev på Facebook om, det kunne være kontanthjælpsloftet, eller hvad det nu har været. Og det synes jeg var rigtig godt. Jeg er glad for, at du skrev det. Og så er det tit, jeg spørger, jamen, hvordan kan det egentlig være, at du så ikke skrev et eller andet derinde? Det du siger til mig nu, det var da meget relevant. Ja, men det skyldes, men jeg har simpelthen ikke lyst til at få en hel masse negative kommentarer. Så jeg har ikke kommenteret på det. Jeg har heller ikke liket det, fordi hvis jeg liker det, så kan man se, at jeg har liket det, og så kan jeg risikere, at der er nogen, der går ind og skriver negativt. Og den der negative tone har jeg været meget optaget af at prøve at finde ud af, hvordan i den verden får vi knækket den kode? Og jeg tror, jeg har ikke løsningen, men jeg har i hvert fald et bud på en del af løsningen omkring det. Noget af det, jeg bruger tid på, det er med jævne mellemrum at lave sådan live spørgetid på Facebook. Jeg benytter mig af en funktion, som er indbygget i Facebook, som nogle af jer sikkert allerede har stødt på. Det er det, der hedder Facebook streaming, altså man sender live tv via sin telefon. Og jeg gør det meget, meget, meget simpelt. Jeg bruger en halv time, måske 40 minutter, hvor jeg siger, at det næste halv times tid, der kan du stille spørgsmål om enten et specifikt emne eller om hvad som helst.
Og så svarer jeg på de spørgsmål, der kommer ind, plus de spørgsmål, der måtte være stillet på forhånd. Det er altså meget lavpraktisk. Dem, der stiller spørgsmål på forhånd, der printer jeg en seddel ud, hvor man kan se, hvad folk har spurgt om, og så viser jeg et nærbillede af det, mens jeg sådan er i gang, og så svarer undervejs. Og jeg kan nå sådan igennem 15-20 spørgsmål, typisk i løbet af en halv times tid. Og det, der så sker, og det, der egentlig er det lidt forunderligt, det er, at hvor der normalt vil være et antal af de her, det man måske vil kalde trolls, altså folk, der skriver ekstremt negativt i kommentarsporet, de er der ikke, når jeg fysisk er på. Når det er mit ansigt, når det er mig, der taler, ikke når jeg skriver, men når det er mig, som er på, og man kan se, at jeg svarer på de spørgsmål, der kommer ind, så forsvinder de der negative kommentarer. Og nu er det her kun en teori, for jeg tror ikke, der er nogen, der har forsket i det her. Men min teori er, at med den her måde at møde hinanden på, så opnår jeg lidt det samme, som når jeg møder nogen nede i brusen i Gråsten. Det er ikke helt det samme, for vi kan jo ikke give hinanden hånd. Men alligevel er der en anden nærhed og en anden sikkerhed for også, at dem, der sidder den anden ende ved, det er faktisk mig. Det er ikke en eller anden, der arbejder for mig eller noget andet. Der er ikke et eller andet filter på. Det er mig, der kommer med mine synspunkter. Og jeg tror, det i høj grad er med til at fjerne de der meget aggressive kommentarer. Pernille, du er jo en af de socialdemokrater, der har sådan det største sociale tryk på Facebook, hvis man kigger på dine followerskare og også din aktivitet. Hvordan bruger du det som politiker, altså Facebook? Jamen altså, det er jeg meget enig i de der, altså jeg har en anden måde at komme udenom de der negative kommentarer. Jeg sletter jo bare folk. Det er jo sådan set rimelig simpelt. Nogle gange får folk en chance, hvis det ikke har været helt ud over kanten, men ellers så sletter jeg bare folk, som bare suger for en sikkerheds skyld. Det gider jeg ikke høre på. Så nogle gange så er der en eller anden, der brokker sig og siger, det er jo en demokratisk samtale, og det kan du da ikke. Jo, det kan man faktisk. Det er min side, så der gælder mine regler, og gider du ikke opføre det ordentligt, så må du smutte et andet sted hen. Og i ytringsfrihedens hellige navn kan du oprette din egen side, og så kan du sidde og være sur derinde, så alle er glade. Og det synes jeg egentlig virker meget godt. Det betyder, at det meste af tiden, der kan jeg få rigtig gode debatter på Facebook. Og noget af det, som jeg bruger det til, altså for eksempel lige nu står jeg lige med sådan en her om 10 gode råd til skilsmisse, ikke? Og jeg beskæftiger mig rigtig meget. Er noget, du gerne vil fortælle os? Nu er jeg jo blevet skilt, som man kan sige. Det kan jo ikke, det er i hvert fald ikke. Det har været ude i kulørene, ja. Så der er ikke så meget nyhedsværdi i det. Men jeg diskuterer rigtig meget forældreansvarslov, fordi vi skal til at forhandle det. Og så noget af det, man kan, det er jo, at man kan skrive om det derinde. Og fordi at Facebook ikke interesserer sig for proceshistorie, Facebook er faktisk lidt ligeglad. Facebook vil lige så gerne have substans som proceshistorie. Og når jeg siger det, jeg gør nu, så er det jo fordi, jeg bliver så irriteret over, at journalister 9 ud af 10 gange synes, det er utrolig interessant med et eller andet proces, som ingen har en kinamand chance for at tage stilling til, medmindre de er på Christiansborg og har været det i mange år. Og så er de fuldstændig ligeglade med indholdet, som jo har utrolig store konsekvenser for folk. Altså jeg nævner bare lige præcis skilsmisse, fordi enhver nok kan regne ud, at de regler, vi laver på Christiansborg, har en meget direkte indflydelse på rigtig mange menneskers meget private tilværelse, ikke? Og der kunne jeg sådan set godt tænke mig, at man kan diskutere substans i stedet for, og det bruger jeg Facebook til. Fordi når man går ud på Facebook, så sidder der ikke en journalist, som synes det mest interessante er, om jeg skal mødes med ministeren på torsdag, eller tirsdagen efter, eller hvornår jeg skal mødes med en, og hvem der er kaldt til samråd, som for alle andre er bedøvende ligegyldigt. Så der kan man diskutere indholdet. Og derfor sætter jeg enormt meget pris på Facebook, fordi man slipper for det der journalistfilter. Og det betyder jo ikke, at man ikke får kritiske spørgsmål. Jeg skulle hilse at sige, at danskerne slår journalisterne med mange længder i forhold til at finde på kritiske vinkler og kritiske spørgsmål. Og det synes jeg faktisk gør os bedre. Og derfor så skal man ikke dukke sig over kritikken, tværtimod. Det er jo der, man kommer til at tænke over, okay, var det super smart den måde, vi gjorde det på i 2007? Eller var der lige nogle små detaljer, vi ikke helt havde fået styr på? Ikke? Så jeg kan enormt godt lide det der meget direkte møde. Og så synes jeg, der er noget, vi mangler. Og det kan vi lige tage lidt senere, men vi mangler simpelthen at lære hinanden, hvordan man debatterer. For jeg kan godt lide, at man går mega meget til stålet. Og jeg tror for nogle af os, jeg har debatteret politik stort set alle mine vågne timer, fra jeg var 15 år gammel. Og det er måske lidt nørdet, men det er jo sådan, det er. Og det betyder, at man lærer forskellen på at være benhård på sagen. Og så, om man er personlig. Altså, man går efter bolden eller manden, ikke? Og det der jo er med det, danskere reagerer rigtig meget på, at de synes, at tonen er for hård i politik. Ved hvad, det er den stort set aldrig, hvis vi tager manden og bolden. Jo, vi er benhårde på bolden. Benhammerne hårde. Meget hårdere, end de fleste mennesker synes, de kan tillade sig. Men vi er det faktisk stort set aldrig på personen.
stort set aldrig på personen. Så er der de der, når de kører et eller andet med nogle underbukser, der er blevet købt ind for par 10 kroner. Så det er jo fordi, det ikke findes. Men i mødet med hinanden, der er vi det stort set aldrig. Og det er jo noget, man skal lære. Det er jo simpelthen et spørgsmål om debatteknik, som jeg synes mangler. Og hvor at jeg sletter aldrig folk for at være hårde, hvis de går efter bolden. Der må de gå lige så hårdt efter, end de overhovedet har lyst til. Men i det sekund, de bliver personlige, så ryger de af. Og den skelnen tror jeg simpelthen, vi skal være bedre til at lære os selv og hinanden. Christine, du er jo en af de to her, der har været minister også, og jo også har brugt Facebook der. Du var minister, imens vi havde en lærerkonflikt og en reform, som mødte en vis kritik blandt særligt lærerne. Hvordan taklede du, den kritik, der var på det tidspunkt via Facebook, hvis du gjorde det? Jamen, jeg har altid brugt, uanset om jeg har været minister, eller jeg har været folketingsmedlem, at besøge, altså komme ud i den verden, som jeg er en del af. Og det vil sige, at mens jeg var børneundervisningsminister, var jeg rigtig meget ude at besøge folkeskolen, men også daginstitutioner, efterskoler og andet, men meget folkeskoler. Og hvis I går ind på min Facebook, så kan I også se, at det er sådan lidt mere reportageagtigt. Altså jeg fortæller om de steder, noget der har gjort indtryk på mig, noget andre måske kunne lade sig inspirere af, at de steder man har været. Så det bliver sådan en anden slags historie, og dermed blev det også en anden debat. Fordi selvfølgelig, hver gang jeg skrev noget på min Facebook, mens jeg var minister om folkeskolen, så var der sindssygt mange, der gik ind på det. Og der var også mange, der var sure, der var uenige, der var heldigvis også nogen, der var positive. Men det gør alligevel noget, når man tager afsæt i, at man faktisk har været ude et sted, hvor de laver noget fedt skolearbejde, altså hvor der er noget, man kan blive inspireret af. Så på den måde kan man komme lidt bagom, altså vise det den der bredde, hvor det ikke bare er den der benhård debat. Og det er bare for at sige, at jeg er faktisk meget enig med dig, Pernille. Der skal være plads til benhård debat, og jeg har det sådan, at man må hjertens gerne være meget uenig med mig. Jeg går også ind og svarer, hvis jeg ikke er enig i dem. Men hvis det er det sådan, at det er bare sådan et gylp for folkedybet, så har det også sådan. Så er der ingen grund til, at man er på min Facebook. Jeg følger så, ja, og det kan være, det er de samme, du gør. Vi Socialdemokraterne har sådan lidt sådan nogle spilleregler, som der er. Altså hvis man bare har brug for at smide et indlæg ind og sige noget grimt, eller sige noget grimt om nogen. Og det står der, så man ved, det er ligesom med spillereglerne, så ryger man altså ud, fordi det ødelægger debatten for de andre. Men jeg har ingen problemer med, at der også er en hård diskussion. Men jeg kan godt lide, at man også giver plads til, kan man sige, de gode eksempler, altså fra den hverdag, som vi er en del af som politikere. Så det vil man kunne se, der er på min Facebook. Det er lidt mere, jeg tror, du har kaldt det sådan behind the scenes, ikke? At man lige kommer bagom og siger, hvad er det, en politiker også gør? Jeg vil så sige, at når jeg går ind i sådan, for det bruger jeg også Facebook, du bruger nu mest Twitter til at have sådan den der sådan skarpe, korte, politiske debat, men nogle gange tager den over på Facebook, og jeg må sige, at når vi går ind, og det tror jeg, når vi går ind i sådan en debat, hvor vi siger, hvad er det egentlig, Dansk Folkeparti har gang i, der oplever det modsatte. Det er der helt vildt mange på min Facebook, der godt kan lide, at når vi virkelig går til vaflerne i en politisk kritik af, hvad Dansk Folkeparti gør. Oplever du så ikke? Må jeg så ikke lige spørge dig om noget? Fordi jo. Det synes jeg var interessant i sidste valgkamp. Fordi på et tidspunkt, der havde jeg lagt et eller andet op, hvor jeg sagde et eller andet om Dansk Folkeparti og det tidligere kontanthjælpsloft, og jeg ikke troede på, at de ikke havde tænkt sig at lave et nyt efter et valg, og at det havde skabt børnefattigdom, bla bla bla. Politisk indhold. Jeg havde ingenting negativt sagt om Thulesen Dahl, eller i øvrigt om Dansk Folkeparti, som kunne være personligt, eller vi diskuterede kontanthjælpsloft og overførselsindkomster. Og så var der 40 mennesker, der skrev måske, eller mere, hvorfor skal I altid være så kritiske? Hvor havde det sådan lidt, altså undskyld, altså det er jo meget fint det der, ikke? Og vi kan godt alle sammen sidde og hygge os, men vi er jo sådan set politisk uenige, og hele ideen med et folketingsvalg er jo, at man skal stemme på dem, man er enige med, og at uenighederne fremstår tydeligt, så det er klart for enhver, altså hvorfor man stemmer, eller hvem man stemmer på, så kan jeg godt se det der med, at man også kan sige, hvad man selv gerne vil, og alt muligt andet. Men der er bare et eller andet, jeg tror, der er det der misk. Altså, oplever du også det der med, at folk ligesom ikke får skelnet mellem, at man skal jo være kritisk, ellers så giver det ikke nogen mening overhovedet at have en politisk debat med hinanden, hvis ikke man kan sige, hvad der er galt. Jeg kan genkende fuldstændig, at der er sådan noget, hvor folk har svært ved at skelne med, men det er i orden at være uenig, og det er også derfor, nogen, der er forrygende uenige med mig, får altid lov til at blive på min Facebook. Jeg kunne aldrig drømme om at slette det, men det er rigtigt, der kommer kritikken den anden vej, at hvis man så går ind i diskussionen, argumenterer for sine synspunkter, og hvorfor man er uenig med de andre, så er der nogen, der siger, at du er bare helt vildt negativ, og hvorfor kan man ikke? Men fair nok, det må også godt være på min debattråd.
mod. Altså, så det bliver ikke slettet. Men det er rigtigt, at folk, der er nogen, der kan være meget finfølgende, sådan vil jeg sige det, hvis vi den anden vej sådan siger, okay, nu tager jeg dig på ordet, nu går jeg ind i debatten. Ja. Nu har I sagt det ordet debat rigtig mange gange. Debat er jo kendetegnet ved, det er ligesom en udveksling fra forskellige parter. Altså, hvor tit gør de der debatter på Facebook jer klogere? Har I nogensinde taget med ind i gruppelokalet input, ting I har fået fra jeres Facebook-brugere, hvor I faktisk er blevet klogere? Fordi jeg kunne godt have den der lidt fordom om, at politikere bruger det, altså envejskommunikation. Her er mit budskab, DF er nogle tosser, er den af den her årsag, bum, og så går man ligesom, så træder man ud af den, ikke? Men er det, altså, hvor tit bliver man også klogere som politiker ved den debat, man har på Facebook? Det synes jeg, man gør rigtig ofte, og faktisk ofte, fordi det, der sker, når man tager en eller anden debat, det er jo, så kommer der, hvis der så kommer 200 indlæg, for eksempel, så er der jo en eller anden slagsid i nogle bestemte vinkler, hvor folk går ind opmærksom på, har I overvejet, hvad konsekvensen af dit, du, dat er? Og hvis der er utrolig mange, der nævner det samme, hvor det har været noget, der har fløjet helt under radaren, man slet ikke har opfattet, at det der var en problemstilling, så kan man godt se, hvis folk fra alle mulige forskellige geografiske områder, lager samfundet, alle sammen på en eller anden måde pinpointer, det der er et problem, jamen så er der jo lige pludselig noget, der er blevet placeret på ens radar, hvor man før ikke opfattede det som en del af den debat om det her givende emne. Så jeg synes tit, at jeg bliver gjort opmærksom på ting, og det er jo ret væsentligt som lovgiver, hvor er der et eller andet, vi har gjort på en måde, som rammer helt uhensigtsmæssigt. Så det, jeg synes, det er ofte, at man bliver klogere af at tage de debatter på Facebook. Nå, fedt. Benny? Ja, i hvert fald to sådan ret konkrete eksempler. Det ene er, når jeg laver min spørgetid, så har jeg jo sådan helt, man kan jo stille spørgsmål om hvad som helst. Og så er det netop, at der dukker ting op, som Pernille også nævner på radaren, som jeg aldrig nogensinde ville have skænket tanke. Og det er jo ekstremt givetigt. Det andet er, at Facebook også er meget effektiv til at efterlyse erfaringer. Ja, i modsætning til Pernille sidder jeg jo ikke og arbejder med for eksempel kontanthjælpsområdet direkte. Jeg sidder sådan på det mere overordnede plan, men da vi sad og arbejdede med kontanthjælpsloftsproblematikken, som jo virkelig er svær, der havde jeg også brug for at have nogle konkrete cases, altså konkrete eksempler på folk, der blev ramt af kontanthjælpsloftet, for at høre, hvordan altså hvad får du rent faktisk af information? En del af en udfordring var, at man ikke kunne gå ned på kommunen og spørge, hvordan her påvirker det her mig og min livssituation. Og det var meget nyttigt at få nogle af de her cases ind, og det kunne jeg få, hvis jeg havde efterlyst dem. Det, man skal huske på, er jo, at på grund af de der sager omkring en, der hed Karina og en, der hed Robert, som har været i pressen, så er der rigtig mange af de mennesker, der bliver ramt af kontanthjælpsloftet, som under ingen omstændigheder har lyst til at stille sig frem i medierne. De har simpelthen ikke lyst til at komme igennem en mediemølle og opleve det samme, som de der to mennesker blev udsat for. Men det betyder jo ikke, at de ikke har nogle konkrete eksempler og noget viden og noget erfaring, som de også har brug for at komme af med. Derfor har det været en meget, meget, meget nyttig platform, fordi man netop ikke er afhængig af, at der er et eller andet medie, som skal fortælle en historie i en eller anden nyhedsvinkel, men man kan få det råt for usødet fra kilden selv. Altså jeg synes, at Facebook, det giver en temperatur. Altså der er jo ingen tvivl om, at hele flygtningedebatten, den har jo været kæmpestor, og den har også været kæmpestor hos Socialdemokraterne. Og især i efteråret, på en række af de både diskussioner og tiltag og politiske aftaler, som Socialdemokraterne også er med i, der får man med det samme en fornemmelse af, hvad er det egentlig, der rører sig i forskellige slags baglande. Og det kan være, det kan også være med en hård kritik, men det er først og fremmest den der temperatur. Og noget af det må man bare sige, jamen der er vi politisk uenige eller politisk enige, men der er også meget, hvor der kommer til at køre myter, og det vælger jeg faktisk at bruge tid på, at med flygtningedebatten, om ikke andet, det kan godt være fair nok, vi er uenige, men når der kører nogle myter om, hvor nogle vilde tal eller nogle vilde konsekvenser, der ikke har noget med virkeligheden, så vælger jeg faktisk også at bruge Facebook til at sige, hey, op og ned på det her, det er sådan og sådan. Og så er der faktisk også nogle gange, hvor folk de svarer tilbage, okay, det var jeg ikke lige klar over, tak fordi du gad at sige det. Igen, det ændrer måske ikke en holdning, men det giver i hvert fald en fornemmelse for, hvor er det, vi skal være opmærksomme, for at vi ikke bare smider mudder i hovedet på hinanden, men at der også er argumenter, der gør en forskel. Når man scroller igennem jeres tre Facebook-profiler, så er der én ting til fælles for jer alle tre, og det er jo, det handler ikke kun om politik. Altså, det synes jeg også, det er jo fuldstændig unikt, at man jo får et indblik i jeres, jeg ved jo ikke, om det er virkelig jeres liv, eller om det ligesom er en facade, man sætter op og sådan nogle ting, men det er jo der er jo private ting på alt, at du har postet billeder af hunde og så videre og så videre. Hvorfor er det vigtigt også at ligesom have den side af det med, og hvor meget tænker I over, hvor meget giver jer selv? Fordi I åbner jo også en dør til jeres privatliv, når I gør de her ting.
hvorfor er det nødvendigt? Er det noget, I gør lyst? Eller føler, at skal man ligesom også give noget af sig selv på Facebook for ligesom at være ægte, eller hvad? Altså, jeg synes, det er hyggeligt. Altså, på den måde Facebook jo også bare Facebook, ligesom det er for alle andre. Altså, et sted, hvor man også udveksler alt muligt hverdag. Om det er en facade, det er det jo for alle. Der er jo ikke nogen, der er på Facebook, der livestreamer skænderiet med kæresten. Altså, så vi sorterer jo alle sammen i, hvad det er, vi lægger ud. Og jeg har, jeg har sådan et princip om, at der ikke ligger billeder af mine børn. Og de enkelte gange, hvor der er gjort det, der ser man dem bagfra. Okay. Så man ikke kan se deres ansigter, fordi det synes jeg, de skal have lov til selv at vælge. Fordi der er det jo ikke bare min familie og nærmeste venner. Det er jo mere offentligt på en eller anden måde. Ikke? Så jeg har der sådan nogle grænser, som mest af alt handler om ikke at komme til at udstille nogle mennesker omkring mig, som ikke selv har valgt, at jeg er en offentlig person. Ikke? Okay. Og ellers så tror jeg egentlig, at valgene er bare meget det samme som for alle andre. Altså det der med, at man, altså man sorterer jo i, hvad det er, man gerne vil have, andre mennesker tager stilling til i ens liv. Ikke? Jo. Men jeg synes, det er super hyggeligt, og man får altid, altså jeg synes, man får sådan nogle sjove at snakke med folk, som handler om noget andet. Men altså, jeg har det jo på samme måde med at være masse monopolet, som jeg lige kommer ned fra nu. At, hvor nogen nogle gange spørger mig, hvor fanden bruger du som politiker tid på det? Jeg synes, der er så meget politik i hverdagen. Altså i hverdagsdilemmaerne og hverdagssnakken, og hvad er det, der betyder noget, og hvad er det, livet egentlig består af? Og det tror jeg, man skal passe meget på med at overse som politiker. Altså, at det er trods alt ikke sådan, at 98% af folks tilværelse handler om samfundsøkonomiske debatter. Og derfor så tror jeg, det er en meget god idé, at man også ligesom kommer rundt om livet i alle andre facetter. Så det, altså, jeg kan godt lide det, og jeg synes, det er hyggeligt, at det også har den dimension. Og jeg suger også noget fra det til sådan mit politiske virke. Altså jeg må sige, at jeg lægger aldrig noget helt privat på min Facebook. Det mest private, kan man jo så afsløre her, det er faktisk Instagram. Instagram, det bruger jeg til. Det er lidt mere, det er aldrig igen, det er ikke med mine børn og så videre, men sådan, der er det lidt mere også sådan sjove ting, jeg oplever, sådan, kan man sige, der hører til det mere private, ikke det politiske liv. Og det er jo fordi, det er koncentreret omkring billeder, og det er sådan bare sådan lidt anden slags univers, man kommer ind i. På min Facebook, det er måske de lidt anderledes sider af mit politiske liv, som jo også er, at man jo heldigvis har et hverdagsliv, ikke? Altså på den måde, det har vi jo. Men jeg tror, jeg sætter en grænse ved, altså jeg lægger aldrig feriebilleder på, jeg lægger ikke noget med mine børn. Jeg vil ikke udelukke, at en enkelt gang har lagt et billede af min delekat Pølle, som jeg deler sammen med min datter Sofie. Det tror jeg faktisk, jeg har lagt kommet til. Men det er så den eneste gang. Ja, jeg er jo gift med en politiker. Jeg er jo gift med en politiker, og derfor så kan man sige, så er der jo et vist overlap. Vi har ikke børn, og derfor så har vi ikke sådan de der bekymringer i forhold til, at der er ting, vi skal skjule på den måde, og vores hunde kan godt leve med at blive vist. Men i hvert fald et eksempel, tror jeg, som er meget godt på noget, hvor det faktisk kan være en fordel at bruge Facebook, det er, i efteråret havde Charlotte og jeg sølvbryllup, tak skal I have, og det er der jo rigtig mange, der ikke tror på, fordi jeg er 45, Charlotte er 46, og det er jo, altså det er absurd tidligt at blive gift, ikke? Jeg tror, det bedste spørgsmål, jeg nogensinde er blevet stillet i en valgkamp, det er, hvilken sekt er du medlem af, siden vi blev gift så tidligt? Og så plejer jeg jo gerne at svare til sekten kærlighed. Tak skal I have. Men der er det bare en fordel at kunne altså også fortælle, jamen det er faktisk, den er god nok, ikke? Og derfor lægger vi også billeder op af os selv på vores bryllupsdag for at understrege det her, ikke? Men også for at sige, jamen hertil, I kommer altså ikke inden for døren, I kommer ikke med ind til festen, vel? Jamen, jeg tror, det der er vigtigt, ikke? Fordi der er noget privat, og der er noget personligt. Og jeg synes, man skal være personlig. Også fordi, jeg er så bekymret over den politikerlede, der er. Altså, det er faktisk en af mine allerstørste bekymringer, det er, at det udvikler, altså, at distancen bliver så stor. Altså, så hvis vi går 50 år tilbage, så var der 10% af danskerne, der var medlem af et politisk parti. Det vil sige, der var 10% af danskerne, der med hver deres holdninger havde en daglig omgang med folketingsmedlemmer, og med byrådsmedlemmer, og borgmestre, og hvad har vi derudaf? Altså man plejer i ledelsesteorien at sige 1-10, det er hvad man kan overskue, ikke? Og det vil sige, hvis 10% af et samfund er medlem af et parti, så kender de alle sammen 10, så har du faktisk hele befolkningen dækket ind. Alle har i andet led nogen, som har meget daglig kontakt med politikere. Det gør samfundet enormt tæt, og det gør os alle sammen meget menneskelige over for hinanden. Og jeg synes noget af det med at være personlig på Facebook, det er jo i virkeligheden på en eller anden måde i mangel af bedre. Jeg vil hellere have, at folk var der direkte ansigt til ansigt, ligesom vi er her på Bornholm. Meget mere i det daglige. Fordi jeg tror også, at altså, vi er jo for fanden bare helt almindelige
dødelige mennesker, ikke? Vi kan sgu til med godt lide hinanden, nu lige sidde med Søren Pind i radioen. Og vi er jo så uenige, at vi kan komme op og toppes på et splitsekund. Jeg kan så morderligt godt lide den mand, på trods af hans forkvaklede menneskesyn, ikke? Og jamen jo bare for at sige, at sådan er det jo også. Prøv at tænke på jeres egen familie. Altså, hvad der er af underlige politiske observanser i ens familie. Altså, folk man jo holder mere af end nogen andre. Og jeg tror simpelthen, at vi har godt af som demokrati og samfund at vise hinanden den menneskelighed midt i alle de der politiske debatter. Så for mig bliver der sgu også nogle gange... vi skal jo ikke være private. Det er noget helt andet. Men det at vise, at man er et menneske med alle de facetter og optur og nedtur og alt det der, det er ikke fordi, vi skal livestream de der skænderier, men nogle gange vil vi have godt af det, fordi ellers så bliver det sådan nogle glansbilleder. Og det tror jeg gør os fremmede for hinanden, og det tror jeg ikke er nogen specielt god idé som udgangspunkt for et samfund. Christine? Jamen, så vil jeg bare sige, der er også en anden side af det. Jeg blev så 50 år sidste år. Det lagde jeg ikke på mit Facebook. Jeg gjorde for min officielle reception inde på Christiansborg, og takkede for dem, der kom forbi. Men den historie, jeg har lyst til at fortælle her, det var, at da jeg så holdt familiefesten, så havde mine børn, de havde simpelthen været inde og kigget på de sociale medier, og så havde de så lavet et udpluk af virkelig, virkelig hårde og grimme kommentarer om deres mor. Og det de gjorde, det var en meget fin måde, de gjorde det på, fordi det var jo en historie om, hvordan er det at være børn af en politiker, der er i medierne, og nogle gange var der hårde diskussioner, fordi de er jo også på Facebook. De følger med i, hvad er det, der bliver sagt om deres mor, og det er altså deres mor, og det er ikke ministeren, og det er ikke politikeren. Og så spandt de sådan ende over det der med, at det er jo så noget af det, man må leve med, når man er politikerbørn. Jeg er bare nødt til at sige, da jeg så det, de havde plukket ud, altså man bliver lidt hårdhudet faktisk også som politiker. Og det gav sådan lige det, at man skal bare huske, at der er jo en del af ens virkelig nære hverdagsliv, der også følger med, og som jo kender mig som Christine, og som mor, og som alt muligt andet. Og det synes jeg bare var meget tankevækkende, fordi vi har det nok med, jeg har det i hvert fald med, at jeg glemmer lidt. Jeg siger, okay, det er jo en del af det. Altså, hvis man ikke vil arbejde om søndagen, skal man ikke være præst, og hvis ikke man vil have noget kritik, skal man ikke være politiker, ikke? Altså, sådan er det. Men der er bare en privat verden, der følger med på de her sociale medier. Ja. Jeg har sådan nogle grundregler, for eksempel, jeg vil aldrig nogensinde lade mig fotografere i en hængekøj. Jeg frabeder mig altid, at der bliver taget billeder, når jeg spiser. Der er ingen mennesker. Godt råd. Ingen mennesker ser begavet ud, når man spiser. Så er det sagt. Så hvis I er ude for det, så spis fotograferne om at vente til I er færdige. Så jo, det tænker jeg. Men i går, der lavede jeg faktisk altså en regulær fejl. På Twitter. Det kan jeg lige så godt sige, som det er. Det var ikke på Facebook, det var på Twitter. Og det skyldtes regnen. Jeg var i gang med at skrive et tweet, og så fordi min telefon var så våd af regn, så blev et halvt tweet simpelthen tændt afsted. Jeg var i gang med at skrive, at det der er den væsentligste forskel, det er sådan en lille sjov tweet, ikke? At det der er den væsentligste forskel mellem Roskilde Festival og Folkemødet, det er at på Roskilde Festival, der er der rygsække, og på folkemødet, der går man med rullekufferter. Men jeg nåede kun til det, der er forskellen på Roskilde Festival, og så røg tweetet ud, fordi min telefon var våd. Et wet tweet. Det var et wet tweet, simpelthen. Det var simpelthen, eller det, som jeg vælger at kalde et præmatur tweet, kan man sige. Præmatur tweet-afgang. Og nu kommer det væsentligste, fordi så vil der sikkert være nogen, der siger, jamen sådan et tweet, det skal man vel slette, fordi man har lavet en fejl. Og der er det bedste råd, det er naturligvis, nej, man skal aldrig slette. Man skal aldrig slette et tweet. Man kan bagefter så gå ind og skrive, hov, jeg kom sammen til at sende det her tweet, og det gode råd er så, at man ikke skal tweete, når ens telefon er våd. Det var så det, jeg gjorde. Men hvis man sletter noget, så er der jo ingen, der kan se, hvad er det egentlig, man har slettet. Men et eller andet sted skal der nok være registreret, at man har sendt et tweet, som så efterfølgende er slettet. Og så er det, spekulationerne begynder at opstå. Og hør nu her, vi er alle sammen mennesker, og en gang imellem er det sker, så er det måske, at man laver en stavefejl. Det har jeg også kommet med til. Så er der nogen, der skriver, du har lavet en stavefejl i det der tweet. Så sletter jeg ikke tweetet. Jeg laver det samme tweet igen nu uden stavefejl, og gør tydeligt opmærksom på, at det her er et tweet, som erstatter et tidligere tweet, som jeg har lavet, som havde en stavefejl. Fordi vi er mennesker, og vi begår fejl, og det gør man også på sociale medier. Så kom jeg alligevel til at tale om Twitter, selvom det kun skulle handle om Facebook. Jamen, den samme regel gælder på Facebook. Ja, jeg ved, I skal videre til andre arrangementer. Tusind tak for at gøre os lidt klogere på, hvordan I bruger Facebook. Tak for nu. Selv tak.